Hej dreng. Jeg tænkte bare lige at lave en lille kort video i forhold til hvad vi lige kan upgrade på Nuke inden. Fordi de her drenge spillede vi mod sidst, og der var, havde de et rimelig vildt A-execute, som vi lige endte med at tabe rimelig mange runder på. Og de egentlig bare var ret skarpe på at udføre dem. Men det de ligesom havde, når de var CT-side, det var at de altid havde en mod. Starte vores counter CT side ud med hvordan vi får ramt dem her, fordi hvis en af dem misser og de rusher os og de tyrer ind med flashes, så er vi rimelig døde. Så nu har jeg bare lige prøvet at se på en lille runde af hvordan det egentlig skulle foregå, hvis det faktisk skulle retake A i stedet, når det er, de laver deres vilde ting. Det første det går sådan ud på, at vi skal styr på de her molly, så de sidder der 100%. Så fokus molly doors overfra, tredje vindue, øverst op. Der, jump. Igen. 1, 2, 3, vindue i top. Og jump. Det er ligesom, at hvis det er sådan gengæld, fordi man ofte har fart på at skatte over af, kommer løbende, så er retningen stadig den samme, det vil sige det tredje vindue, men du bare på den af. Og det samme, hvis det er på den her over, man løber forbi, så er det egentlig bare løbende, og lige det, at ens mus egentlig næsten krydser forbi enden af siloen, så smider man den der. Fordi på den måde så får vi egentlig stoppet deres rushes. Men det de så nok gør efter et par gange, når de har set, hvis man voldeligst der eneste gang, det er, at de netop smider en smoke lige præcis oven. Samtidig er smoke shield. Flashbangs. Fordi det gjorde vi sidst for ret hurtigt, ret blinde, når vi nåede at dø. Så derfor så vil jeg tro, at hvis vi med det samme smider en molly ned i det, at de så smider en smoke på, tømmer sig, og så i blindfold, så kan man faktisk trække sig tilbage igen, så vi kan nå at spille 5 mod 5 i et retake i stedet for. Det samme vil så gøre spillende for ham, der kommer her og over her. Og hvis de så smider en smoke, så er det igen. Så er det bare at falde tilbage ud af benen. Fordi på den her måde, så når vi egentlig at give så meget damage i det, de rusher ind, men vi når stadig tilbage igen og kører 5 mod 5 i retake. Fordi når de så er i gang, så er der primært tre positioner, som vi kunne rotere rundt om, og så kunne retake fra. Det kan vi nemlig gøre ved at time tre forskellige flashes på. Den første flash, der kommer, den kommer egentlig her fra heaven af, fordi man er lige faldet tilbage igen. Man har måske smidt sin molly, tømt i magasin, så har man stadig en flash tilbage. På undersiden den her giver den handling til at komme ud og pushe til at clear hele det her stykke her. Og så viser også den her ned på enkelt her. En anden af dem, som der ligesom er faldet ud af main, som der lige har tømt magasin her, vil kunne smide en smoke bar ind på, eller en flash ind på døren her. Flashbang out. Og egentlig kigge ind bagved den og kunne clear nederne og kunne clear nede bag boksen, og hvis der skulle være andre rundt omkring. Og hvis der er en, der har været udenfor, så Great Panel kunne være over til Secret, og med en flash op her. Klikker lige i krydset. Flashbang! Så kan du næsten gå op, og lige det den popper, så kan du simpelthen komme ind og clear ind, om det skal stå her, eller her. Så tanken på det her, hvis de laver deres vilde take igen, det skulle også være, at vi simpelthen bare kan hjælpe hinanden, falde hurtigt tilbage, fordi vi kan ikke lige stå derinde, og vi kan ikke rigtig hjælpe hinanden, fordi vi ofte nok vil være helt ude. Men så inden vi laver os retake, så hvis der er en, udenfor der kommer over fra garage med en AVP eller et eller andet, og kan smide en flash ind ud af det her hegn. Flashbang! Og bare lige gribe sigt op på lampen. Fordi det gør nemlig, at personen der er faldet helt tilbage igen, om ikke andet bare lige kan få lov at komme ud og tage lidt vinkel igen, og eventuelt bare lige få lov at lige clear, at der ikke står nogen oven på taget. Så hvis vi skulle, for at de har lavet rush, vi er alle fem mand tilbage, så det første der skal ske, det er at der skal tage noget luft herop til igen, sådan så vi bare lige kan clear hotten. Der skal ikke peakes ned nogen steder nu, så det her det er bare lige for at tjekke, at de ikke er boostet op herover, eller ikke står oven på hotten. Så det er en meget defensiv vinkel her. Derfor så, er det, så har vi de tre vinkler her og her. Det her det er som første. Så de skal, alle tre flasher skal komme sådan rimelig chipped efter hinanden. Men den her den kører først. Flashbang. Og så op peak. Eller den skal næsten times samtidig med den her over, så de to de kan få lov at peak samtidig. Så
de her to, de kører sammen. Flashbang out! Der er flash. Nu kan der clears her. Der kan clears herovre. Og et halvt sekund efter det, så får ham her lov at smide sin flash. Hvor der eventuelt kan være noget backup. Flashbang! Fordi han skal sende og pige, så hvis at den her flash ikke er sprunget nu, eller den der flash ikke er sprunget, så bliver han også blændet af den. Så det vil sige, det vigtige er, at Kevin kører. Og op ad poppen der kører, eller op ad vent, og så kører den her til sidst. Det burde vi have clearet de her forskellige steder. Bare der, og det vil sige, at det eneste sted, de egentlig kan være tilbage og gemme sig på, det er, hvis de tog lige vejen tilbage ind i loppen. Og højst sandsynligt, når de laver de der rush A runder, så har de været med pistoler, så det vil sige, at jeg vil skyde på, at vi bare skal trække os, og så spille den ud, og så trade finalen derinde af. Så den sidste video, hvis der er stille over. Tredje vindue i toppen. Hjørnet i bunden. Så det tredje vindue igen bare i bunden. Og det er bare, når vi lige... Så de to bliver smidt. De to indenfor. Tømmer vi. Og falder tilbage. Og... sprayer igennem her og falder ud igen.